Forleden var der en af mine kursister, der viste mig en e-bog, eller jo, det hedder jo en e-bog nu, en pamflet. En e-bog, det er jo bliver udgivet af folk, der ikke rigtig har nogen aftale med et forlag, at kan få udgivet en bog. Eller så. Men det var en e-bog, der er skrevet af en salgstager, som ellers er meget anerkendt, der har 25 års erfaring og sådan ekspertviden i flere aviser. Jeg synes ikke, der er grund til at nævne navne, og både fordi jeg reklamerer for ikke andre, og det er måske heller ikke så prangende ord, jeg har at sige til ham. Jeg synes faktisk heller ikke, han fortjener det. Jeg kender ham ikke, og jeg har ikke noget imod ham. Jeg kan se, at der er godt nok. Han skriver mange ting og virker meget sådan dygtig og entusiastisk i det, han laver. Men problemet er, at lige præcis det. Nu fik jeg en besked her. At lige præcis det, at undervise og lære andre om redskaber, skal du have en viden, men ikke mindst erfaring, der gør, at du kan give det videre til andre. Ellers så bliver man, så bomber du sælgere tilbage til stenalderen. Det svarer til, at du ved, det der med, at det svarer til, at du giver våben til aber. Eller indflydelse til Danmarksdemokraterne. At du ved, det der med alle dem, der læser et hav af bøger, og så cut and paster de bare skriver og materiale, og mener, nu har de vise sten over for sælgere. Og det er jo også fint, at der er meget materiale, der kan bruges og gengives. Men man bliver nødt til at se, at redskaberne virker. For ellers så. Jeg synes sgu, det er farligt. Jeg synes, det er farligt at undervise i ting, som er direkte ubrugelige. Altså, og det kan få katastrofale konsekvenser. Det er jo folks levebrød, det er jo sælgers levebrød, det er jo de selvstændige, der skal sælge, der skal tjene penge til vejen og dagen og så videre. Anyway. Men det var i hvert fald en pamflet på nogle sider. Der var 25 supersælgerspørgsmål. Der var nok ikke meget supersælger i det, men det var det, den hed, og igen, jeg vil ikke bruge min tid på at læse den op, og det er måske også, der er sikkert mange, der vil misforstå den her video, den her statement med det, men det er mere for at bevise vigtigheden i, at lad nu være med bare at læse dig til viden. Jeg kan også læse alle Jeremy Olivers bøger om madlavning, men det gør ikke mig til en dygtig sælger. Det skal prøves, ikke? Og jeg skal nok lade være med at læse alle 25 op, men jeg bliver nødt til at komme med nogle eksempler for lige at vise, hvad fejlen er, og hvordan man kan gøre det anderledes. Fordi hvis du benytter de der, så vil din succesrate med garanti falde. Der er et af dem, der står, at kære ven, kan vi aftale, eller kære kunde, kan vi aftale, at jeg på 25 sekunder fortæller dem, hvorfor jeg ringer, og så kan de afgøre, om de vil høre det. Du bliver nødt til at huske, og det ved alle, det er almen viden, at når du ringer, har du 4-8 sekunder til at danne dig et indtryk hos kunden. Så det vil sige, hvis du ringer til ham og siger, må jeg spørge om noget, må jeg tage 25 sekunder af din tid? Nej, selvfølgelig må du da ikke det. Du lyder åbenlyst som en sælger, du lyder direkte plat, og du lyder som en sindssygt usikker person. Lad være med at spørge kunden, om du må tage hans tid. Lad være behandle kunden som om, at det er ham, der bør lytte til dig. Det er ham, der bør spørge, om han må tage din tid. Du gør ham en tjeneste. Han skal lytte til dig for, hvad du kan gøre for ham. Han skal venligst smide vander i hænderne og høre, hvorfor du kan løse hans problem. På den måde virker du professionel, og du får kunden til at fjerne forestillingen om, at det er en sælger, der ringer. Det andet, et af de andre, var, at hvis jeg kan adressere udfordringerne på en overbevisende måde, vil de så være parate til at investere i vores løsninger. Hvad fanden er det for et sprog for det første, altså?
Jeg tænkte, det er noget, den skriver, det er noget, folk, det han underviser i. Ikke? Altså, for det første, jo, du kan bruge det, hvis du sælger kedelige skjorter til et mensemøde eller en forsamling af selvfede socialister. Men ellers så lad være med at bruge et sprog med så høj kantilisme. Kunden vil bare føle, at du forsøger at komme op på et niveau, eller forsøger at spille professionel. Og i værste fald vil han bombardere dig med fagudtryk, som får dig, du ved, som det bliver Tysklands invasion af Polen igen. Ikke? Du løber skrigende væk. Og for det andet vil han føle, at hvis det er, at altså, hvis han ikke selv, du ved, taler normalt på det niveau, jamen så vil han føle sig underlegen. Og det er det værste, du kan gøre. Det er det værste, du kan gøre. Noget andet, der var skrevet, det er, i min organisation er der spørgsmål, der er op til mig at svare på. Og så er der spørgsmål, der er op til andre. Jeg ved ikke, om du forstår, hvad jeg mener. Hvordan fungerer det med jer? Hvad fanden sker der? For det første, du ved, i min organisation har du hørt noget. Det er så dumt. Lad være med at få kunden til at føle, at du spilder hans tid med small talk. Hvad fanden rager det kunden, hvad der sker i jeres virksomhed, i din organisation? Ikke? Det er jo rigtig irrelevant, og spørgsmålet det dør i en dårlig formulering. Fordi det er et godt spørgsmål, hvis du gør det på den rigtige måde. Men spørgsmålet det er jo, om kunden er den rette beslutningstager. Så spørg dig for helvede om det. Ikke? Jens, er det overhovedet dig, der træffer beslutningen til det her indkøb? Jens, er det du ved, lige omkring e-mail marketing, mobiltelefoni, eller hvad fanden det er, du sælger. Er det så dig, der står for det, Jens? Ikke? Du kan også, du ved, Jens, det er mit indtryk, det er lidt mit indtryk af, at det er dig, der står for jeres erhvervstelefoniløsninger. Er det rigtigt? På den måde, så overbeviser du Jens, du taler til ham, som om, at du anerkender ham, men han føler også, at du anerkender hans ansvarsområder i virksomheden, og giver ham lidt føler sig måske lidt vigtig, og det er jo det allervigtigste, du gør hos kunden. Og nummer 2, endnu vigtigst, du får ham til at hjælpe dig med at komme i kontakt med den rette person. Pow! Så er du pludselig en allieret. Og det er det aller vigtigste guldkort, du kan få i dit salg. Det er en ambassadør, en ven i virksomheden, en person, der vil hjælpe dig med at komme indenfor hos rette vedkommende. Det får du ikke ved at stille sådan tåbelige spørgsmål. I min organisation er der spørgsmål, som jeg kan svare på andre. Nej. Jens, hjælp mig lige. Hvis det ikke er dig, så hvem skal jeg snakke med? Ja. Så kan du ringe til rette vedkommende og sige, hej Peter, jeg fik dit nummer af Jens. Han siger, at du er eksperten på jeres telefoniløsninger. Jeg ved ikke, om det er rigtigt, eller det er bare Jens, der husk nu nævnt navnet hele tiden. Eller Peter, Jens gav mig dit nummer, han kastede åbenbart aben videre til dig. Hvis du kan få nogle ting ud om Jens i forhold til privat, hvordan i forhold til hans væremåde. Ikke? Peter, ja, Jens han skulle tidligt hjem i dag. Du ved, der er en, der vil holde hurtigt weekend. Ikke? Jeg ved ikke, plejer han at gøre det, den slyngel? Ikke? Nå. Men han sagde i hvert fald, at det er dig, jeg skal snakke med angående jeres telefoniløsninger. På den måde får du også Peter til at føle sig anerkendt og forstået. Ikke? Han føler, at du på en stille og rolig ned på jorden måde snakker til ham som en ven. Ikke? Der er ikke de der barrierer, de der facader, som alt det andet sprog vil gøre. Men han føler stadig, at du er super skarp, du er entusiastisk som en i helvede, og at du er en ekspert på dit område. Men han føler også, at du taler til ham på et niveau, som er menneskeligt og venskabeligt. Og det er det, der er sindssygt vigtigt. Det er det, salget handler om. Det er ikke det der med de helt store, gennemtænkte spørgeteknikker, som du kan bruge, du ved, søge i 1000 bøger og lave. Det handler ikke om ordforråd, du skal ind på synonymordbogen for at finde. Det handler om at tale til emnet, tale til kunden, som du vil tale til en god ven. Der findes et hav af sindssygt gode spørgsmål. Og jeg tror også, at mange af de 25 spørgsmål var sindssygt gode, men de dør altså i måden, det bliver spurgt på, og ordene, det bliver sagt.
Selvom at kommunikation af 45% er verbalt, 45% er kropssprog, så er det stadig vigtigt, at du ikke står og taler du ved, intet sigende til en kunde. Det er jo stadig vigtigt, at du, som det hedder, don't say stupid shit. Ikke? Og lad være med at tale og stille spørgsmål på en måde. Medmindre du går og taler sådan i din hverdag. Hvis du går og taler lidt med det, man kan kalde lidt sådan højere professionel kantalistprog, jamen så er det fint, for ellers så vil kunden jo bare føle, at du spiller noget, du ikke er. Men ellers, så tal, som du vil ringe til en ven om aftenen, hvis du skal spørge om, Peter, har du set den nye film, Cocaine Bear? Er det værd at se, eller er det noget værd lort, ikke? Peter, hvis vi skal ud og spise i aften, er det så dig eller din kone, jeg skal spørge om det, ikke? Tag det roligt. Og lad være med at få kunden til at tænke, at du har en agenda, og lad for Guds skyld være med at lade kunden til at tænke, at det er en sælger, han snakker med. Alfa omega konklusionen er, at kunden skal føle, at han taler med en god ven. Jeg håber, at du kunne bruge noget af det. Igen, gå ned og like, subscribe, gå ind på min hjemmeside. Meld dig til mine kurser, meld dig til mit intro-kursus. Super spændende, og jeg er sikker på, at du kan lære noget. Tak skal du have.